Vi er kendt for én ting, ja. Og det er aldrig nogensinde at tage fejl. Det er måske løgn. Vi prøver igen. Vi giver det et skud. Ja. Vi skal forudsige 10 ting, der skal ske til EM 2020. Jeg har ikke forberedt noget, mest fordi det var sidste sekund, vi kom op på det her. Ja. Du har alligevel formået at forberede noget. Jeg sad bare, så jeg tager den på gefylen. Ja, det er første, der kommer ind. Okay, fint. Men jeg glæder mig. Ja, det jeg glæder mig til at se, om der kommer noget frem, ja. Hvilken stil vi kører, ja. Og så videre. Jeg ved ikke rigtig, hvilke temaer vi skal køre, og om du har nogen. Om du er noget, du vil starte ud på, og så kan jeg prøve instant, fordi jeg har maskinehjerne, og så perspektiverer man det samme. Det er løgn. Men okay, vi kan godt køre. Vent og se. Okay. Jeg starter med allerførste, og den her var jeg jo faktisk inde på i min holdet video. Fordi grunden til, at jeg havde taget Jorginho, det er fordi, jeg tænker, at der er nogen, der skriver, at Immobile også tager straffespark for Italien. Det så jeg bare kommer sådan, han ikke til. Det er sygt, hvis Jorginho ikke tager dem. Men okay, jeg håber, Jorginho tager, fordi så er min prediction, at Jorginho scorer 3 straffesparksmål. Okay, så der, vi fedt spiller den ikke her. Ej, nej. Og jeg har måske nogen, det ved jeg ikke, det finder vi ud af. Men okay. I hvert fald, Jorginho scorer minimum 3 straffesparksmål. Okay. Jeg tror, jeg har nævnt også i min prediction til ham, at jeg tror, der kommer mange straffespark. Det er også derfor, jeg havde meget fokus på, hvem topscoren er i forhold til, Kane sparker. Ja, og lige præcis. Var det lidt tvivl med? Jeg tror stadig, Lukaku sparker for Belgien, Ronaldo og så videre. Jeg skal jo lige sige en ting. Straffesparkskonkurrence tæller selvfølgelig ikke med. Selvfølgelig. Ja. Tror du, at Lukaku sparker? Vil det ikke Hazard? Ja, jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Jeg tænker næsten, de gerne vil give den til ham, til Lukaku, for jeg tror også, han sparker i Inter. Okay. Så hvis jeg skal perspektivere til noget med det, ja. Så tror jeg, at der bliver lavet minimum 2 Panenka-mål på straffespark i turneringen. Okay, wow. Det er i hvert fald ikke et fedt spil. Nej, det synes jeg heller ikke. Holy shit. Minimum 2 Panenka på straffespark. Det tror jeg ikke kommer til at ske, men fair. Prøv at tænke, hvis det sker. Ja, så har jeg evig respekt. Må jeg tælle straffespark med? Altså konkurrence? Ja, det synes jeg. Må jeg godt det? Det synes jeg, okay, så gør vi det. Ja. Minimum 2 Panenka straffespark. Damn. Det er vi kun noget. Og der skal scores på dem? Eller bare... bare Naguero, eller hvad? Ja, nej. Der skal scores. Okay. Fair play. Tak. Jeg ved det. Min næste, det er... jeg har valgt at gå med, hvem jeg tror, der flower til EM. Du har sagt Tyskland, eller hvad? Ej, jeg synes, den er for åbenlig. Jeg tror faktisk på Tyskland. Det kommer vi så også ind på senere. Oh, du kommer til at hade mig. Nå, jeg er jo fra Portugal eller Frankrig, men okay. Hvad? Nej. Det er mere fordi, at det er sådan en call, hvor du bare tænker, crowd shut the fuck up. Nå, okay. Og fedt. Så der bliver ikke fedt spillet. Det synes jeg ikke er godt. Så kan Mølby og Frederiksen fandme godt pakke deres ting sammen. De er fedt spændende altid. Fuck dem. Men hvis I vil lave collapse, så ikke fuck jer alligevel. Anyways, jeg har Belgien. Jeg tror, Belgien flopper. Hva? Og det er bare så... Jo, det er fordi, det er Tyskland. Jeg har haft store forventninger til Belgien i så mange år nu, fam. Og det er aldrig... Okay, jeg ved godt, i... Var det i 18, hvor de røg ud til Frankrig? Okay, det er fair nok. Det er okay. Jamen, de 16 røg det også ud til dårlighed, gjorde det ikke? Altså, var det i 16, hvor de røg ud til... hvad fanden var det? Det var et dårligt hold. Var det Wales? Jeg lige lyst til at sige, det var Wales, ja. Jeg tror, det var Wales. Jeg kan sige på, det er Wales, ja. Og var der også 14, hvor det også gik af helvede til, hvor man også bare havde store forventninger med Hazard og sådan noget der. Det er også derfor, jeg tænkte, det kan ikke fortsætte. Det er selvfølgelig en god... Og Lukaku er hans livsform. Så. Jamen, det er også rigtigt. Der skal gå meget galt. Men jeg siger simpelthen, at jeg siger, at Belgien ryger ikke længere end kvartfinalen. Nå, okay. Fair. Men hvad? Fair nok. Men er det fedt spil? Nej. Så siger jeg også en del finalen. Nej, du må godt tage kvart. Vi skal også have nogen rigtige. Det er bare fordi, jeg synes, at Belgien, det er jo sådan noget, du forventer, at de vinder. Så hvis de er ude i kvart, det vil være skuffelse for dem. Det vil det. Jeg tror, du siger, at de vil ryge gruppen eller sådan noget. Ej, det tror jeg dog alligevel ikke på. Deres gruppe er også nemt, tror jeg. Altså, vi er gruppe med dem. Åh, ja, vi skal også stadig ikke glemme. Ja, så nice, Jackie. De har en nem gruppe. Fuck. Jeg byttede rundt på Østrig-gruppen. Hvem er Østrig? Det er Holland, tror jeg. Ja, Holland har den nemmeste. Det er Holland, der har en nem gruppe. Så, ja, de har en mega nem gruppe. Okay. Så du siger, at Holland kommer til at fail. Ja. Det ved jeg ikke rigtigt. Jeg tror, det er bare nu, du river landsholdstræner af, jeg siger, Danmark går ud i gruppen, og så har du bare sådan en Sverige, tror jeg, ender under eller sådan noget. Hey, vi skal support Sverige. Nej, vi skal ikke. Jo, lidt. Hvorfor skal vi support Sverige? Det gør vi ikke det. Tak, Sverige. Nå, okay. Så går jeg med en underdog, der gør det godt. Har du noget med dem? Ja. Har du det? Ja. Dammit. Så må jeg finde noget andet til den tid. Jeg går med, at Skotland kommer minimum til 8.-delsfinalen. Så er de videre for gruppen. Ja, det er basically det, du siger. Ja, det er det vel, ja. Men er det et stort call? Ja. Det ville være et stort call, hvis de ikke kunne gå videre som træner. Det er deres første EM i 25 år. Jeg ved det godt.
Jeg tror, jeg vil have respekt for den, hvis det ikke var muligt at gå videre som træer. Det er også den, der irriterer mig. Ja. Det er der, jeg synes, at jeg faktisk er tæt på fedtspillet. Du kan faktisk have et dårligt VM eller EM, og så stadig faktisk gå videre. Okay, Skotland minimum kvartfinalen. Nej, så vil jeg måske bare sige Skotland nummer 2 i deres. Altså okay, ja, det gør jeg. Skotland er nummer 2 i deres gruppe. Ja, good call, good call. Ja, det respekter jeg, det respekter jeg. Okay. Fordi den har jeg svært ved at se. Også fordi de er gruppe Kroatien og England. Ja, men jeg tror Kroatien, de får det svært. Okay, jeg er kæmpe fan. Så har jeg har netop et hold, jeg tror, der når langt. Og det callede jeg også i min holdvideo. Og det er basically sådan meget det, jeg har taget fra holdet, det den her. Jeg kunne lige så godt også, jeg tror også, jeg faktisk måske ville have, hvis jeg skulle gået ekstra hårdt, så havde jeg, i stedet for Belgien røget ud i kvartfinalen, så har jeg sagt, at Spanien røger ud i ottendedels. Jeg tror virkelig, Spanien skuffer. Er Spanien skuffer? Ja. Men er det... Jeg føler bare, den er oplagt at sige. Ja, det synes jeg også, fordi de har et lidt shit. Der er ikke rigtig meget, der går med dem og så videre. Men jeg har, at Tyrkiet når minimum semifinalen. Okay, time out. Mm-hmm. Tyrkiet. Ja, jeg tror, jeg har faktisk også to i min gruppe af en eller anden grund. Der har jeg predicted dem. De har indkasseret 4 mål deres kvalifikation. De slog Holland, og de smadrede, hvad det? De smadrede andet hold også i deres men gruppe. Men så spillede de 3-3 til Letland. Er det rigtigt nok? Ja, jeg synes det er et good shout til børn, også fordi du ved ikke hvor du har Italien, du ved ikke hvor du har Schweiz. Præcis. Okay, men semifinal, du går bare så kvart. Jeg føler at det har været fedt spil. Hvad? Jeg går all out. Timmy. Jeg kan også dobbelt downers i finalen nu. Nej, det går ikke, Timmy. Nah. Lige siger Timmy. Til Tyskland. Eller til Tyrkiet. Til Tyrkiet. For der er forskel på Tyskland og Tyrkiet i ADK. Amorcharen. Nice, okay. Og du er ikke sikker på, det er Tyrkiet, du mener? Sjovt, tak. Okay, fair. Så du har en underdog, du tror, der er langt. Ja, jeg tror, Burak Yilmaz, han kommer til at flake det hele. Det må han gerne. Jeg har på min fantasyhold. Same. Har du det? Ja. Så har jeg ham nok ikke. For jeg synes ikke rigtig, været så mange samme spillere. Vi havde begge to i havde os. Vi det? Nå, okay. Og du sagde, mit hold var shit. Så nice, okay. Dit hold er shit nu. Dit hold er shit. Fuck off. Dit hold er virkelig shit. Sygt tak. Okay. Så går... Har du nogen med målscorer? Ja, jeg har predicted en topscorer. Jamen, så ved du bare, du siger jo en eller anden Jorginho sikkert eller sådan noget. Nej, det gør jeg ikke. Jeg overvejer faktisk at sige, at Jorginho ville blive Italiens topscorer. Men jeg synes... Der skal nok ikke så meget til. Det var lidt kedeligt, derfor jeg sagde 3 straffesparksmål. Okay. Jamen, så skal jeg... Jeg skal jo næsten vælge et flophold. Ja. Jeg kommer sikkert til at modsige min egen prediction. Okay. Det ikke så godt. Det kommer jeg også til, kan man sige. Men det er fordi, vi går lidt balls her. Ja, det gør jeg også. Så jeg siger, modsat min prediction, så ender Frankrig 3'er i deres gruppe. Hvad? De har Tyskland og Portugal. Og den forsvarende mester plejer ikke at gøre det så godt. Det bare kig på Tyskland. De røgede gruppen i VM 18. Ja, det er rigtigt nok. Så jeg siger, Frankrig ender 3 af deres puljer. Ja, og Spanien i 14. Men. I forhold til sammenlignet med 10. Men de kan stadig vinde derfra. Ja, ja, selvfølgelig. De kan prøve. Så det er også derfor, jeg siger, de røg. Altså, det er jo ikke en katastrofe for dem. Jeg siger, Frankrig ender 3'er. Det er sygt. Men det er også bare fordi, ja. Altså, jeg ved bare ikke, hvor har Portugal henne. Fordi jeg tror, der er pres på dem. Jeg tror, hun aldrig kommer til at floppe. Jeg tror, Ronaldo kommer til at blive elendig til det her EM. Du har ham på dit fantasy-hold. Nej, jeg har ikke. Har du ikke? Hvem har du set i min video? Jeg tror måske ikke, jeg har. Du sidder og siger, mit hold er shit, du ved ikke engang, hvem jeg har på mit hold. Jeg har ikke det. Nice. Jeg synes, du havde Ronaldo. Det har jeg altså ikke. Og det var fordi, der er en meget specifik grund til det. I 2014 spillede jeg VM-manager med nogle andre gutter. Mm. Og jeg kan huske, jeg tog Ronaldo på mit hold, og jeg sagde, Ronaldo kommer til at have det vildeste VM. Han kommer til at blive topscorer, han kommer til at score 6-7 mål, han kommer til at blive vanvittig. Og så ender det med, at han... Det var der, hvor han... Gudskron har det der frispark mod Tyskland, hvor der står én mand i muren, og han sparker den ind på ham. Ja, det var sjovt. Ja, jeg mener, det var Philip Lahm. Og der var jeg bare sådan, ja, he's done. Så siden der har jeg aldrig rated Ronaldo til en slutrunde. Åh, det var out of context ellers. Okay, fair. Bortset fra, han faktisk gjorde det okay til EM. Men det er bare... Men, ja, det gjorde han, ja. Og de vandt. Og nu har de fået Ruben Dias, Bruno Fernandes, ja. Bernardo Silva, Shota. Ruben Neves, Shota. Der er så mange gode. Pepe er stadig i sin prime, føler jeg. Ja, mod Juve i hvert fald. Damn, det er et godt hold. Jamen, det er nemlig også til, og plus de har så også Tyskland, som... Jeg har faktisk en fidus i Tyskland. Det har jeg også af den grund, at man undervurderer dem, ja. Og tæller dem ned, og lige det er præcis. Det dummeste, du kan gøre med de tyskere der. Lige præcis. De er bare... Bortset fra 18, så er Tyskland jo bare et godt slutrundehold. Ja, præcis. Og Jürgen Löw sidste slutrunde. Det er nemlig det, og han har gået... Altså, nu har han valgt at tage sådan en som Müller. Ja, Müller tilbage. Ja, det bliver præcis. Spændende. Ja, det bliver godt. Hvor er vi henne? Jeg har lige forudset noget. Med Frankrig, right? Ja, Frankrig blev 3'er. Du har ikke sagt den siden. Nej, og det er... Og nu, apropos Tyskland. Du kommer til at synes, jeg er en kæmpe taber. Du har dem til at vinde. Jeg caller... Min fjerde prediction er, at Werner bliver VM-topscorer.
Og jeg mener, jeg ved ikke, hvorfor du kigger på mig, som om jeg ikke rater Werner. Nå, jeg ved ikke, om du ved, jeg godt kan lide at rate Werner. Okay, okay, det er jeg så rigtig stor fan af. Jeg mener bare mere, at du måske tænker, at jeg overvurderer ham. Fordi det kan godt være, at han får et godt VM, men der siger, han bliver VM topscorer, det måske er han meget. Er jo altid god for Tyskland. Hans problem, det er, han ikke sparker straffespark. Det har jeg ingen anelse om, men det bliver ikke ham. Tror du det? Tror du det? Ja, jeg ved ikke, hvem kunne sparke? Kunne du se sådan en som Kimmich spark? Nej. Det kunne heller ikke. Müller. Nej. Det sjove er, at Werner er faktisk spark? Werner er jo god på straffespark. Han har været god for os på straffespark. Nå, okay. Det er ikke, det er ikke urealistisk, vil jeg okay. sige. Okay. Også fordi, at der er den der underdog-fidus. Hvilket er sygt at sige med underdog om Tyskland. Ja. Men deres truppe er bare ikke, hvad den har været. Okay. Du caller en topscorer. Jamen, så kommer jeg også med en topscorer. Okay. Jeg ved begge, han har sagt Memphis Depay. Den overvejer så gå med, faktisk. Det gør jeg ikke. Okay. Jeg går med... Borg Yilmaz. Bum, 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 bum. Oh. Jeg overvejede faktisk at sige Yilmaz også. Gjorde du det? Ja. Jeg synes virkelig, han er god. Men jeg har altid godt kunne lide Yilmaz. Også før han kom til Lille. Jeg tager... Ved du hvad? Det var bare... Der er nogen, der tænker, det kunne være... Ja, nu prøver jeg at fedtspille den, så okay. Jeg tager ikke... Eller jeg prøver ikke at fedtspille den. Så derfor så går jeg ikke med Kane, Lukaku, Ronaldo og så videre. Jeg går med... Hvor har vi... Hvor fanden var det? Jo, jeg går med Lewandowski. Lewandowski. Et hat-trick. En 8. Og så lige en 18. 8. dels finale, og så lige score i kampen op til. Så kan han tage den med sådan 6 mål eller sådan på 4 kamp. Ja, ja. Jeg går med Lewandowski. Damn. Jeg rater det. Okay. Var det 4? Ja. Så vi har en tilbage hver. En prediction tilbage hver, og min... Det bliver... Hvorfor sukker du allerede? Fordi... Vi vinder VM. Goddammit. Jeg havde ligesom godt... Velkommen til episode 60. Faktisk ikke. Man, det var hele det her moment, der bare lidtede op til. Og så siger jeg VM i stedet for EM. Nice, man. Det var ligesom Ethan, da han siger, at køer drikker mælk. Ja. Goddammit. Ja, Danmark vinder EM. Det er min sidste prediction. Er det det? Ja. Virkelig? Ja. Virkelig? Ja. Det er vel lidt tør for det. Så går jeg med... At der kommer minimum en nøgen baneløber til EM. Nice. Er det noget, du faktisk gerne vil have sker? Nej. Fair. Egentlig ikke. Så hvis du sidder derude og skal ind og se fodbold i parken, det var ikke en opfordring. Der er en, der sidder og tænker, jeg skal have JK til at gå i opfyldelse her. Jeg gør det. Ja. Bare sådan lige finalen er på Wembley eller sådan noget. Damn. Hvor gad jeg godt ind og se finalen. Og prøv at tænke hvor altså England vil jo faktisk gerne have flere tilskuere ind til finalen og sådan noget. De har også semifinal på Wembley, mener jeg. Prøv at tænke hvis der bare kunne komme 50.000 til finalen. Der er plads til 90, så det er jo ikke usandsynligt. Præcis. Og så med den varme, det er jo bare noget corona allergisk overfor. Så, Så det er jo fedt. Det var vores predictions. Damn, det bliver godt. Det bliver godt. Jeg vil ædre at sige, der er ikke fedt spillet. Nej, og det er respekt, der er fuldt. Hvis I har nogle sjove predictions, anderledes predictions, uorthodoxe, whatever, smid en kommentar med dem. Mm-hmm. Og så kan vi se, om vi kan tage inspiration derfra. Ja, selv hvis det bliver, at Nordmakedonien vinder. Så skal I ikke kommentere. Okay, nej, også det.